Hej, jeg har valgt opgaven om Keplers andelov, og her kan vi se Venus, som er den planet, som er mest cirkulær rundt om solen i dens bane. Den har 0 i excentricitet, og lige bagefter så kommer Jorden med 0,02. Den planet, der har den mindst cirkulære bane, det er Pluto med 0,25 i excentricitet. Og en komet, den har 0,8, og det er en meget elliptisk bane i forhold til de andre. Og Pluto er nok den, der kommer tættest på at ligne den. Og den er alligevel 0,55 forskellig fra kometen i excentricitet. Nu vælger jeg så Jorden og ændrer dens excentricitet til 4 og intervallet til 3. Og så har jeg så målt her, hvor langt der er, når den er tættest på solen og længst fra solen. Og jeg skifter lige over, så man kan se tallene, så kan jeg læse dem op. Længst fra solen, det vil sige herfra hertil, tager vi lige først, og så bagefter tættest på. Der har jeg, at længst fra solen, der er den ene astronomiske enhed, som er 149 milliarder 597 millioner 870.700 meter, og tættest på, der har jeg, at den blev til 40 milliarder 431 millioner 856.945 meter. Kan man lide. Ja, og så skulle man så måle, afstanden den rejser på et interval, og der har jeg så også fået målt nogle tal, som jeg lige vil vise. Her har vi længst væk, hvor den kun rejser 0,4 cm, som svarer til 16 milliarder 172 millioner 742.778,4 meter, og så er divideret med 3, og det giver så 5 milliarder 390 millioner 914.259,5 meter i sekundet. Og tættest på, der har jeg fået den til, at den er 1,4, og det svarer til 56 milliarder 604 millioner 599.724,3 meter, og det er divideret med 3, og fået 18 milliarder 68 millioner 199.908,1 meter i sekundet. Og ja, nu har jeg så både afstanden og hastigheden længst væk tættest på solen, og jeg har så sammenlignet tallene og fået den her konklusion, at når den er tættere på, når planeten er tættere på solen, så så rejser den hurtigere. Den er højere hastighed. Hastigheden længst
hastigheden tættest på er 3, hastigheden længst væk er på 3,5 gange større end den er tættest på. Og grunden til at den er hurtigere, når den er tættere på, er nok på grund af solens tyngdekraft, der er stærkere. Og så planeten dækker en større afstand, fordi den bevæger sig hurtigere, men fordi den er tættere på, er arealet det samme som når den er længere væk og rejser en kortere afstand. Og så bliver man spurgt om, hvordan det passer an med Keplers anlov. Og lige før jeg kort op, så er det arealloven, som siger, at en linje, der går fra planeten til solen, dækker det samme areal for et bestemt tidsinterval. Og det gælder også i den her animation. At selvom hastighederne og afstandene til solen ændrer sig, så forbliver arealet det samme. Ja, det var det.